Goddag og velkommen til Maple Farm i Irland. Og det er selvfølgelig Farm Simulator 22. Jeg ved ikke lige, hvor irsk det hus, jeg står lige ved siden af, er. Men det skriver de i hvert fald, at det er et opdateret map i Irland. Så det må vi jo kigge lidt på, om det ligner Irland. Jeg har godt nok aldrig været der, men jeg kan da se, der er i hvert fald en masse hække og en masse træer. Og ja, der er stuehus, og herovre... Wow. Ja, okay. Det går ikke så godt, det her. Sådan der. Der var lige en hel del lag her omkring. Det var da mærkeligt. Det er da ikke særlig smart. En hønsegård til 600 høns. Wow. Det var da en fornuftig størrelse. Der kan man godt nok få lavet nogle æg. Omgivet af et stengær. Det er jo sådan set meget... britisk, irsk. Okay, det var da helt utroligt, som... jeg har problemer med grund her. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Der er en hund. Hej med dig, hundi. Ja. Jeg kan gå 3 skridt ad gangen, så begynder det at lægge helt vildt. Det er måske ikke helt optimalt. Det kan da godt være, at det bliver lidt svært at lave en map-tur, så... Nå, jeg prøver lige at se, om vi kan gøre det nu. Så fandt jeg ud af, hvad der var galt. Åbenbart, så er mit keyboard ikke glad for det her map. Der står lige en pickup truck, og... Er det et værksted, der hænger? Det er simpelthen, hvor jeg kan klæde op. Okay. Spøjst. Det ligger der. Men der var da egentlig meget rart at have et sted, man kan gøre det. Så nu løber jeg lige herud. Nu har jeg sgu altså haft taget bilen, men det gør jeg ikke. Man ejer en hel masse, når man starter op som new farmer. Så vil jeg lige se på, hvad man egentlig ejer, når man starter op med new farmer. Hold op. Mark nummer 90 på 1,9 hektar. Halvanden, 1,3, en halv, okay, drik, 2, 1,8 og 2,5. Og så en ret så stor gårdsplads, ser det ud til. Der er høns, og der er køer, der er en kostal mere, en forstal og en hestestal. Hold da helt op. Køretøjer. Der ejer man sådan set også en pæn slat. Det må vi lige kigge på, når jeg kommer lidt rundt her. Men herovre der er der i hvert fald en kostal til 700 køer. Wow. Det var alligevel en slat. Det var mælkerummet. Okay. Er det den med foderrobot, eller er det en foderrobot? Nok uden foderrobot. Ja. Ingen foderrobot, så der skal ikke sådan noget Total Mix Ration i hvert fald. Så er der... ja, det er jo lidt svært at se, om det lige er til møg, eller hvad det der. Det tror jeg er en til møg. Herovre et fint skur. En stor silo. Et skur mere. Og... ja, det ved jeg ikke. En dieseltank. Okay. Eller... petrol. Det er faktisk benzin. Hvis vi... Men må det ikke, man kan komme diesel i? Skur mere. Endnu et skur. Og herunder står der samme et skruelæggersæt. Og med den har vi så her. En multipack D14. Det er et eller andet til at stakke baller med i hvert fald. En Rio. Undskyld. Der står der en... Byre
Traktor, tror jeg den hedder. 61,05 og en Ferguson 3707. Det er to forholdsvis traktorer. Så er der et skur mere, og et skur mere. Hold op. Der er faktisk mange skure rundt omkring her. Og hvad har vi her? Det ligner en forstand til 500 for. Wow. Der er også et ret så stort græsareal, de kan gå og græse på. Så det er nogle store stalle, synes jeg. Så man kan da få noget uld og noget mælk eller kød, alt efter hvad man vil have. Og hvad har vi så her? Det er en hestestal til 16 heste, okay. Men jeg vil sige, der er faktisk ikke, fordi der er sådan noget vanvittigt meget plads inde på gårdspladsen. Der var en valbrasser, Ferguson 1840. Jeg lige, hvor store baller den laver. En baletrailer, eller trailer til at køre ting og sager på i hvert fald. Masser af stengær. Det er meget flot. Jeg kan godt lide det her med at binde sig videre i hvert fald. Det lagger lidt rundt omkring. Det må man nok leve med. En græsruller, en gødningsspreder og en høvænder. En ensilagesilo, jeg kan på. Og så tror jeg nok, der er en kostal med et eller andet sted. Jeg lige skal finde. Der har jeg været. Der var dieseltanken. Så kommer man ned til sådan et helt lille hemmeligt område her om bagved. En gummiged. Hvad er det for? Det er en Turian 1511. Og så er der en Ferguson traktor mere. Hvorfor? MS5S145. Og en lille opsamlåg. Det tror jeg altså, man bliver rimelig træt af, den der opsamlåg. Med alle de køer, der er her. Nu går jeg helt uden at røre noget. Og hvad har vi så her? En kostand til 800 køer. Så 500 køer kan man have på den her gård. Så tror jeg altså, man løber ind i nogle seriøse maskinproblemer. Og endnu en et skur. Og udtag til gylde. Det var ligesom gårdspladsen her. Det var der. Den der forstækker, eller hvad den hed, det tog faktisk meget fed ud. Det tror jeg lige, jeg skal kigge lidt mere på en dag. Men det var sådan, hvad der var her på den her gård, tror jeg. Det var bare indkørselen. Okay. Det kunne jeg skulle løbe tilbage til den der pickup truck, der står her. Og så må vi jo lige se rundt på mappet. Hvad der er af spændende ting at sige. Jeg tror, jeg har forhåbentlig fundet alle de ting, der var rundt på gårdspladsen. Det er lidt svært at vide. Der står i hvert fald en hel lille ting. Der var ikke nogen majtasker, synes jeg. Nå. Spændende. Ja. Der er en helt del salgsteder rundt omkring, kan jeg se. Og ser ud som om, der er en masse gårdspladser. Så det bliver spændende at komme rundt og kigge på. Det ser faktisk ud som om, det er et ret stort map, det her. Men hvad skriver ham, der har lavet mappet? Jeg mener, han skriver, der er 128 marker, så det er alligevel en pæn slat. I alle størrelser og former, skriver han. Masser af græsmarker. Det er ham, der også er holdt op. Det er kun græsmarker, dem vi har.
Okay, hvis man skal have 1.500 køer, så skal der altså også noget græs og eller hø, halm og ensilage til, og noget mineralfoder. Hønsene, de skal jo bare have nogle korn, og fårene skal jo også have græs, så det kommer der hurtigt til at få benene gå på, det der. Der er alle in-game produktioner på mappet, 7 farme og klipbare hække, trafik og alle skure og stalle kan sælges på hver gård. Okay. På grund af antallet af stalle, der er bygget i mappet, anbefaler de moddet til at øge antallet af stalle. Så er der et link til moddet. Okay. Vær opmærksom på, mappet er under udarbejdelse og er i gang med at blive testet. Så der kommer hele tiden nye ting og sager. Okay. Jeg har faktisk ventet lidt med at lave den her video, fordi der var også en version 1.0. Og skal vi sige det sådan, den var faktisk ikke særlig god. Jeg ved ikke lige, det er ligesom om mit keyboard det driller igen. At W-tasten der måske har sat sig først. Det kommer sagerne. Jeg ved ikke lige hvorfor den gør det en gang nu. Men hvis jeg starter med at køre herned, der er et masse salgsteder og shoppen. Så må vi lige se. Hold op. Det er altså ikke de største brede veje, det her. Så stort udstyr, det kan man godt glemme på det her map. Masser af hække, masser af stengær. Og så skal man huske, at man kører i venstre side af vejen, når man er i England. Det havde jeg da lige glemt alt om. Der var jeg da lige ved at køre ind i en nødkørende. Hvad har vi herinde? Der er en masse salgsteder. Shoppen. Det ligner jo en helt del andre shops. Hvad har vi sat henover? Ui. Har vi et salgsted? Tror jeg. Nej, det var en benzintank. Det er jo også ret vigtigt. Så finder vi et eller andet heromme på den anden side. Sukkerfabrik. Der kan man formentlig sælge sine sukkerroer og sukkerrør. Andet vil ikke give nogen mening. Sukkerroer, sukkerrør, og det plejer at være det, jeg vil sælge her. Hvis jeg kører den her vej, så skulle der være noget mere. Selv sted. Der er der også. Jeg ved ikke præcis hvad. Og det tror jeg, det kommer til at være et stort map det her. Stiv screen elevator, debris crusher og Duke heating anlæg. Hvad kan man sælge herovre? Det tror jeg bare er alle de almindelige kornsorter. Yep. Piglet supermarked. Okay, det glæder jeg mig til at se. Ja. Korn og kartofler og
sojabønner, solsikker. Det er det. Så var der bioheating anlægget. Det plejer at være... Ikke sukkerrotoppen, det plejer at være... Hvad hedder det? Træflis. Eller wood chips på engelsk. Så, jeg lige se. Er jeg på mappet? Ja, der. Så kunne det være, at jeg skulle køre over og se. Der er et biogasanlæg derovre. Det kører jeg over og kigger lidt på. Men med 7 borgspladser, eller borger, så kan man da i hvert fald være en helt del spiller på mappen. Og jeg tror, det er et 4 gange med. Det virker sådan i hvert fald. Og måske at køre i en anden tid. Der er helt mange træer alle steder her. Og jeg kommer så lige ind til biogasserne. Har jeg misset en indkørsel? Synes jeg absolut ikke, det gør. Måske. Har jeg misset en indkørsel? Det er første sådan noget. Nå, jeg finder lige op til biogasanlægget. Så skal jeg til deroppe. Så fandt jeg op til biogasanlægget her. Den var faktisk ret svær at se den indkørsel imellem træerne. 1 megawatt. Og der kan man jo sælge sin ensilage. Ingen græs, ingen hø. Halm? Nej, det kunne man også sælge nede ved biovarmeværket. Det glemte jeg lige. Sukkerrotoppen kan man også komme ind med her. En enkelt stor ensilagesilo. Og så måtte jeg lige køre lidt frem og vende. Jeg havde lidt svært ved at få vendt bilen. Så der så jeg faktisk lige, der var en gårdsplads herinde mere. Det bliver spændende at se, hvad der er på den gårdsplads. Men 7 gårdspladser, så kunne jeg... Kørte jeg ikke helt til godt. Så lige lidt styre problemer, synes jeg. Så ja, jeg var lige inde og vende før her, må jeg jo nok tilstå. Så er vi nået ned til en gård mere, eller gårdsplads. En stor hal, maskine her, stor maskine her, et skur. Noget mere skur, dieseltank, en ret stor kostal, så det ud, en jeg ved ikke lige, hvor mange køer man kan have der, men der er sikkert det. Herovre er der lige sådan et sted, man kan købe kalk. Og hestestald, tror jeg. Den kan jeg måske ikke rigtig få lov til at se, hvor mange... det kan jeg nok ikke, fordi jeg ikke ejer gårdspladsen. Den kan jeg da lige prøve at se, hvad den koster. Koster 109.000. Og bare lige smidt nogle penge hjem. Okay, det var da altså... Der ikke er nogen triggers på de her stalle. Også efter jeg har købt gårdspladsen. Det er de bare. Det kan jeg ikke. Få lov til at se, hvor mange køer der kan være der. Det virker som om, der er nogen fejl stadigvæk i det her værk. Jeg ved ikke...
Det troede jeg egentlig, at han havde fået rettet ham, der lavede det. Skur mere. Men ellers... Og lad os sige, det ser rigtig fint ud med det. Der er noget mere hernede bag, ja. Ja. Endnu flere skure. Der er del med mange stalle i hvert fald. Jeg kan godt se, hvad han mener med, men nok løber ind i problemer. En hønsestal. En silo. Et par store lader. Og så var der et eller andet heromme bagved os. Der er en møding mere. Og det er en grisestal. Yep. Der tror jeg, der kan være rigtig, rigtig mange gris. Men jeg ved ikke lige hvorfor de ikke... Det er nok fordi, jeg ikke har det der mod installeret. Det beklager jeg. Det kunne selvfølgelig være, at jeg lige skulle tage installere det, og så er jeg tilbage, når det er installeret. Nå, jeg har fået installeret mod, så jeg kan have flere stalle på min borg. Men det har desværre intet ændret ved, at jeg ikke kan komme ind og se, hvor mange dyr, der kan være i de her stalle. Der var en stald mere hernede bagved. Det ligner en hestestald. Fuck, var det så et andet der. Var det en forestald? Det kan godt være. Jeg husker lidt forkert. Jeg kan lige gå ind på kortet og kigge. Yep, hester. Nej, en hønsestald var det der. Og en forestald derop. Okay. Jeg kan ikke finde ordentligt det, hvad der har været her. Der er så mange... der var også lige en hønsegård der. Den havde jeg faktisk ikke engang set, der løb forbi den. Men en fin gårdsplads mere, hvis man ellers kunne bruge den. Jeg ved, om den egentlig virker det som om, det er en gårdsplads for sig selv eller noget. Nej, den hænger der sammen med det der. Okay. Det vil jeg tro. Ja, det må den gøre. Det er en gård, det her. Ret stor. Nå, jeg hopper op til bilen, og så drøner jeg videre. Jeg vil køre ned og se, hvad det er, der ligger dernede. Så jeg skal lige have den her bil op. Og så håber jeg, at der sker noget fornuftigt dernede. Jeg havde godt læst lidt om det her med, at der var problemer med stallene, men han skrev, i version 2.0 var det fikset, og det er det tydeligvis ikke. Så umiddelbart tror jeg kun, at der er en af de 7 gårde, der fungerer. Men vi må lige kigge på de andre 5 og håbe på, at det ikke passer. Jeg synes faktisk, det er rigtig fint med, men hvis man ikke kan bruge så meget af mappet, så kan det være lidt lige meget. Så er der i hvert fald plads til forbedringer. Maypole Exports. Hvad kan man sælge her? Godt spørgsmål. Vindruer. Oliven. Og det ser ud som om det er det måske. Æg. Okay. Mel, brød, kage, så smør er det, ost, tøj eller stof, tøj, sukker, honning, morgenmad, mysli, solsikke, rapsolie og olivenolie, rosiner, vindrue, saft, salat, tomater og jordbær, chokolade. Hold op, der er mange ting, man kan sælge her. Møbler, ingen gødning, ingen møje. Og møje og gylde kan man selvfølgelig også sælge op ved biogassen. Og heller ikke stige. Så er et salgsted til mange ting. Eller mange produkter,
ikke noget, man har høstet. Så vil jeg se, om jeg kan finde hen til den her gårdsplads. Det burde være rimelig nemt. Men jeg er helt farvild overalt i farmen. Der er faktisk en rimelig bred vej her, men meget britisk med alle de her hække og ting og sager. Den skulle man kunne klippe. Jeg ved ikke, om der er en klippe, man kan gøre det med. Så tror jeg, at der er en klippe. Så kører vi ind på endnu en gårdsplads. Wow. Det var heller ikke meget plads, der var herinde i hjemme. På svært bil. En stald der anden, som er en forstad. Prøv at hoppe ind, så jeg kan finde en trigger til at få nogle dyr ind. Nej. Der er simpelthen ikke nogen. Men den ser pænt stor. Jeg ved ikke, måske den er ude på marken. Jeg kan lige hoppe over her noget til. Pænt stort græsser i hvert fald, de kan tumle rundt på forne, så det er altså lidt ærgerligt, at man kan faktisk både gøde og slå græsser med. Herovre er der endnu en stald. Må jeg lige gå ind og kigge. Endnu en forstad. Hold da helt op. Og nogle skuder. Faktisk mange skuder. En dieseltank derovre bagved. Flere skuder. Og endnu en sted. Endnu en sted. En hestestad. Lime station. Kalk købested. En mødesuk. Der er en ryserstald hernede bag os. Flere skuer. Jeg synes også, det er super lidt med. Men hvis man ikke kan bruge alle de her gårdspladser så meget, så er det lidt ærgerligt. Og endnu en, en svinestald også. Kan man sætte herinde måske? Jeg har ikke nogen dyr i dem, så kan man ikke se, hvor mange der er plastet. Jeg hopper over hegnet her. Der er en masse dejlig jord, grisene de kan boldre sig på. Det er altså bare op til, det skulle jeg se før. Endnu en rigtig fin gårdsplads med en masse skure og stalle. Jeg vil rejse videre, og så se, hvad jeg kan finde. Der er sjove ting at sige på det her map. Jeg tror jeg kan finde det andet. Det tror jeg. Ellers kan det være, at jeg skal køre det op først. Det ved jeg ikke lige. Det er... ser ud som om jeg kan komme derned og så rundt der. Det er lidt i tvivl om. Det tror jeg ikke. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg kommer ellers skulle komme derned. Er der noget vej der? Det var nok svært at se på det her map. Og der er et ordentligt område dernede. Det vil jeg da også lige se, hvad der er. Nå, jeg hopper lige over til bilen, og så ses vi nede ved det der mærkelige område, der er på mere. Åh, der var lige et sted herovre, jeg ikke havde luret. Jeg synes, jeg er lidt på vej. Jeg ved faktisk ikke, hvad der er, der ligger herovre. Det havde jeg slet ikke set. Det er simpelthen et bæreri. Jeg hopper lige over til der og kigger ind her. Hold op, det larmer pænt meget. Der kan man formentlig komme ind med en hel masse ting også. Det plejer at være mel eller æg. Æg, jeps. Mælk, ja. Mel. Smør vil også give god mening. Jep. Ost. Nej. Sukker. Honning. Nej. Rosiner, nej. Okay. Jordbærplanter, og så kunne man, jeps, så kan man da få noget
Det kunne måske også have været fedt at sælge sin chokoladebæreret. Så kan man få noget brød og noget kage i hvert fald. Jeg hopper tilbage til bilen. Det var selvfølgelig bare en sø, det der hul. Det synes jeg var lidt dårligt markeret på mappen, vil jeg sige. Det er lidt en labyrint at finde rundt på det her map, vil jeg sige. Nu ser jeg, om jeg kan finde over til det område herovre. Der er et salgssted eller andet sted herovre bagved. Jep, så lykkedes det. Jeg ved, hvad det er. Det er et savværk. Og der er rigtig mange træer hernede, så det er egentlig meget godt placeret. Jep. Det ligner et ganske almindeligt savværk. Det har vi snakket om mange gange. Nå. Så er jeg helt dernede. Det ser ud som om, man kan køre herover. Der ligger en gårdsplads mere, ser det ud til. Og to salgssteder. Så der vil jeg køre over. Så nåede jeg over til The Swirling Spindle. Det lyder som sådan et spinderi. Det var det sørme også. Der kan man formentlig komme ind. Det er min link. Sit formål og sin. Det var ikke en stor overraskelse, da jeg fandt ud af, hvad det var. Køber man det, kan man lave stof. Så skal man bare få noget et sted at producere tøj også. Skal jo, at der var alle produktionssteder. Men det er altså ikke de store køretøjer, man kommer ind med her. Så lad os sige, der er måske lidt voldsomt mange. Wow, der var der noget andet kørsel der. Er det en kørsel til en bagindgang til en gård, vil jeg sige. Den er så ikke helt officielt. Der er en kostal mere. Nede og en masse skure her. Heller ikke nogen trigger til at kunne få nogle dyr ind. Jeg ved ikke lige, hvad der er gået galt. Ja. Eller andet er der i hvert fald gået galt, så er kostal, forstal, hønsestal, hestestal. Og der vil helt sikkert være at rette mig med dyr i hver. Nå, det var sådan en lille. Så kan der lige køre ind igennem en silagestarten. En silagestarten på der var top og helt. Men endnu en rigtig fin gårdsplads, synes jeg. Som så er der. Og man desværre ikke kan bruge. Ser ud som om, man kan bruge dyrefolden. Eller stadig nok. Det synes jeg egentlig er lidt skuffende. Når man tænker på, det er version 2.0. Nå, dernede er der et salgssted mere. Så er man godt nok nede i det sydvestlige hjørne med det. Jeg vil lige se, hvad der er. Men jeg kunne godt. Det ligner et sted til ens vinduer. Jeg ved ikke lige, hvor realistisk det er at dyrke vindruer i eller. Men der er det i hvert fald. Der kan man komme ind med sådan en vindruer. Så kan man få rosiner eller vindruesaft eller juice. Jeg ved ikke lige, hvad det egentlig er, når det ikke er rødt. Nå, nu kommer jeg ud på en temmelig lang køretur, tror jeg. Fordi jeg har været alle steder hernede. Jeg kører deroppe og kigger, hvad der ligger. Så nåede jeg frem til en dyrehandler. Kreaturhandler, undskyld. Hvad er der på dansk her? Livestock market. Yep. Og farmers market. Og et eller andet. Der ligger mange ting her.
Stardock's Livestock Market. Det er det selvste, der også er det over, eller er der slet ikke mere dernede af? Det er lidt svært lige at se. Nu rydder jeg lige lidt rundt her. Moondogs Farmers Market, det er længere nede i hvert fald. Farmers Market. Region Reapers Farmers Market. Det er lidt svært lige at gennemskue, hvad der har været her. Det er i hvert fald Stardogs Livestock Market. Okay. Raging Reapers Farmers Market. Det må være det salgsted, der er derinde. Der kan man købe sådan en kreatur her. Her kan man formentlig sælge noget græs og hø og halm og sådan noget. Men jeg kigger lige. Insulage. Græs. Hø. Og halm. Det var også det, jeg gættede på. Og hernede, så er der endnu et salgsted, der står hudballon på. Det passer ikke helt. Moondogs Farmers Market. Det minder rimelig meget om hinanden, de her forskellige ting. Der kan man sælge hvede, byg, havre, græsp, store sorgnum. Solsikker, søjbønder, majs, kartofler, sukkerroer, så aftoppet sukkerroer, og alle ens høstprodukter. Fint område, og ret faktisk til at komme ind, hvis man kan ramme det hul, der er her. Det er jo sådan et spørgsmål, hvis man kommer med en stor lastbil eller noget andet. Så vil jeg køre... Skal lige se, hvor jeg efterhånden ikke har været. Jeg har ikke været der. Der vil jeg køre. Endnu en indkørsel med en masse træer. Og hvad har vi så her? Der har vi... Melfabrikken eller Green Mill. Der kan man komme af med sin... sin korn. Og køber man det, så kan man få noget mel ud af det. Hvide, byg, havre og... Kan man komme... Nej, jeg tror ikke, man kan sælge mere der. Og hvad har vi så ellers? Så har vi... Green Mill og... Mysli-fabrikken. Der skal man have havre, honning, rosiner. Så får man produceret noget mysli. Eller man kan sælge... Kan man bare sælge de ting der? Det tror jeg faktisk godt, man kan... Ja. Det kan jeg. Det er et armere på mig, så jeg vil spille videre. Jeg kan lige herud. Altså, det minder meget om sådan et engelsk landskab her. Det skulle det jo, eller irsk er det. Jeg har aldrig været i Irland, men England har der været i nogle gange, og det kunne det minde rimelig meget om. Jeg ved ikke, hvor stor forskel der er på landskabet i England og Irland. Det skal jeg ikke gøre mig klog på. Hvad var det, vil jeg køre? Jeg glemte lige at kontrollere. Åh, det var flot. Jeg skal der... Jeg vil prøve at komme op til den gård, der ligger der. Jeg kom faktisk til at tænke på noget. Hvis man sælger de dyreste alle der er, og køber en ny, om det så kan lade sig gøre at bruge dem. Det vil jeg lige kontrollere, når jeg kommer op til næste farm. Eller gårdsplads. Hvis jeg kan finde det op. Det er da ikke særlig... Jeg ved, hvor jeg skal køre ind henne. Det er et meget godt spørgsmål, om jeg skal hele vejen op der og så derop ind, eller om jeg kan køre den vej ind. Det må tiden vise. Jeg kørte op ad i hvert fald. Så fandt jeg vejen. Man skulle faktisk hele vejen op langs mark 36 for at komme ind til den her gårdsplads. Der var også en anden vej der, så det ud til. Ah, var der bare...
Nu prøver jeg lige noget. Nu finder jeg lige ud af. Det er en stor for. Prøver altså lige at... Jeg skal nok tage at købe området først, ellers får jeg nok ikke lov til det. 2 sekunder. Sådan, så fik jeg købt området. Så prøver jeg lige at gå ind her. Sige demolish. Den der. Ja tak. Og så prøver vi lige at købe en ny stor. Vi gør bare sådan der. Og så fik jeg en hel masse. Det er så kun så 65. Så det er formentlig en noget mindre forhold, fordi der er også der var det der hegn og alt muligt. Så det er ikke det samme, jeg har købt, som jeg solgte. Så det kunne man godt, men man får ikke helt det samme ud af det, tror jeg. Det er lidt ærgerligt, synes jeg virkelig, han burde se at få fikset. Det kunne jeg skulle skrive en besked til ham, at der er nogle fejl i hans map. Men det ved han sikkert i forvejen. Der var der en indgang til et større område. En masse dejlige skure er der heroppe også. Og så er der en risestad. Nej. En hønsestad. Og til nogle hester. Derovre. Og en kalkstation, man kan købe kalk med. Stor folk til hestene. En hel masse skure er der også. Åh, oh, den der er der, der lige pludselig et... Nå. Bare en bil hjemme. Nå, den kan jeg så bare ikke få til at virke. Okay. Nej. Den vil ikke åbne menuen. Det er faktisk meget sødt. At, for jeg synes virkelig, at de er flot og veludført i de her gårdspladser. Ikke til det store udstyr, fordi så kan man simpelthen ikke komme rundt med alle de hegn og hække og stengær og så videre, der er på det her map. Men ellers virkelig, virkelig flot. Jeg vil køre herover og se, hvad der er. Nej, jeg kan lige se. Der er et mejeri og en møbelfabrik. Mejeriet, der kan du sælge mælk og sukker. Der kan du sælge dine planker. Kører du, der får du møbler. Der får du mælk og ost. Så det synes jeg har vist mange gange før. Så det tror jeg vælger ikke at køre over sig. Så tror jeg faktisk, jeg vil køre herop. Der ligger en gårdsplads mere. Så kan jeg lige stoppe der på vejen. Vi ses deroppe. Vi kommer til Piglet Supermarked. Fedt navn. Det kan jeg godt lide. Det er da ikke totalt grineren. Men hvad kan man sælge der? Der er sådan noget som vindruer, oliven, kartofler, skog og roer. Okay, spøjst. Æg, uld, mælk. Så kan man sikkert også sælge mel og brød og kage og smør, ost, tøj, sukker, honning, mysli, 3 forskellige olier, rosiner, ja, alt din rigtig mange ting. Chokolade, chokolade. Møbler og en hel masse. Jeg har stillet min bil heromme, fordi jeg så sparede lige lidt og skulle ned og vende på vejen. Der er endnu en gårdsplads herhenne til højre. Og mappet, det er der i hvert fald heller ikke helt fladt. Jeg tror faktisk, jeg sagde tidligere, at man kunne klippe de her hække. Jeg tror faktisk, de mener, at man kan tage en motorsav, og så kan man fjerne det ligesom
Hvor skulle jeg have været ind her? Altså ikke helt nemt at se de her indkørsler, når man som mig kører udefra. Men en så er der lige hoppe her. Øj, der kigger der lige ind i bagsiden. Kan der hoppe ind og køre indvendigt. Endnu en... Stær. Det er lidt svært at se, hvad der er. Virkelig... En svinestald er der, og en kostald er der på den her gårdsplads. Masse skure. Heller ikke det var den største. Det var så meget stor. Jeg synes virkelig, der er tænkt over, hvor tingene er placeret i forhold til hinanden. For det her, det er jo faktisk tre skure, der er sat i forlængelse af hinanden, så det passer. Der er rigtig mange fede detaljer på det her map. Og her har vi så en dejlig kostel mere. Hvor jeg desværre heller ikke kan se, hvor mange køer der kan være. Jeg ved, om man overhovedet kan åbne døren lige. Det er lidt tvivl om. Ja, det kan man heller ikke. Ja. Så nu skal jeg jo løbe hele... Au, der løber jeg lige ind i... noget ekstra vejret løb ind i. Men masser af plads til, at køerne kan gå ud og få noget græs. Og en så nu er det her, man skal... Jeg ved ikke, om der er en trigger til at få nogle dyr ind i de her stalle. Nå, jeg finder min bil, og så finder jeg den sted at køre hen. Her var der sammen lige en lille gård mere. Et par skure, en diesel, så flere skure, hold op. Flere skure, har altså jeg noget. En kærestation. Ikke nogen stald på den her gård. Okay. Så virker den da i hvert fald. Så skal man da ikke slås om at få gris eller køre ind i staldene. Og der ikke er nogen, det siger sig selv. Det er måske lidt fjollet, vil jeg sige. En fin lille gårdsplads. Den kan ikke koste alverden. Og så følger der faktisk noget land med derhen. Der er siddet som om, der er et stuehus. Det var noget sjovt. Det har der faktisk ikke været på andet end den første gård, jeg startede på. Der har ikke været nogen stuehus. Det betyder heller ikke så meget. Der er sikkert heller ikke en sleep trigger på den der, nej. Man kan kun have en af på mappen. Der lå en fabrik derinde. Den havde været meget tæt på overset. En skrædder. Der kan man højst sandsynligt sælge sit stof og få noget tøj, hvis man køber den. Jeps. Tailor shop. Kan man, køber man den, så får man noget tøj, som man kan sælge andre steder. Det er der nogen, der siger, at der faktisk er rigtig mange penge i. Og for spinneri. Og så tøjfabrikken. Det skulle være en meget indbringende produktionskæde. Jeg har ikke prøvet det endnu. Det kunne være, at jeg skulle prøve det snart. Hvad har vi her? Der har vi oliemøllen, rasp, solsikker. Og oliven bliver til respektive forskellige olier. Så tror jeg faktisk, at jeg er ved at have været hele vejen rundt på det her dejlige map. Desværre med en rigtig masse stalle, som ikke fungerer efter hensigten. Ej.
Det kunne være, at jeg lige skulle prøve at tage en mus. Åh, nu er jeg kommet ind i en eller anden form for labyrint, tror jeg. Ui. Derovre så ser det ud, som om jeg kan komme ud igen. Det derinde, det er en græsmark, som hører til en gård, vi ejer. Og det er den der også. Hold da op. Nu glemmer jeg at sige noget. Det beklager jeg. Jeg kan koncentrere mig om, hvad pokker jeg lavede her. Der er faktisk rigtig meget græs, der hører til den hovedgård, som ligger herhenne, som vi startede rundturen på. Jeg prøver lige noget en gang. Hvis jeg nu hopper ud her, jeg er ikke sikker på, at de her hække dur, men jeg... Nå, det var et dårligt eksempel. Jeg prøver lige at vende rundt, og så kører jeg op. Der var nogle af de hække, som jeg tror, man kan fjerne med en motorsav. Det kunne man jo på et map, jeg engang spillede på. Jeg prøver lige at købe motorsaven, og så ser vi lige, om man kan fælde de her motorsav. Der er sådan en, han var i der, og vi tager bare den der. Jeg håber ikke, det larmer alt for meget. Jeps, man kan... Sådan der, og så har man lige et stykke træ her, man kan gøre et eller andet ved. Så har man fjernet et pænt stykke hæk. Man kan også bare tage en stubfræser. Og så er det helt bare væk. Så slipper man for at skulle have alle de der pinde med selv. Som... Jo, jeg har set sauna, kan jeg ikke? Mener. Så er vi tilbage på gården, jeg startede med, som ser ud som om, at den eneste gård, som rigtig fungerer 100% med hensyn til at købe dyr og sådan noget. Det er mega, mega ærgerligt, for jeg synes, det er et virkelig gennemført map. Bortset fra det, så synes jeg virkelig, at der er tænkt over tingene på alle gårdspladser. Det er ikke bare sådan som her, hvor der står møding. Her så lige ind med hostallen og så videre. Super fedt map, synes jeg. Ærgerligt, der er nogle fejl og mangler. Men har du kunne lide det, du har set, skriv ind i en kommentar. Synes du, det der har været fedt map, så må du meget gerne skrive det også. Har du ikke... eller smid et like også, hvis du har kunne lide det. Har du ikke abonneret på kanalen, gør endelig det. Men ellers vil jeg bare sige tak for i dag. Tak fordi du var så med. Og jeg håber selvfølgelig, at du ser med igen en anden dag. Hej hej.